Men jeg vil faktisk bede om at rette jer op i ryggen, mine damer og herrer, hvis I lige er søde at gøre det. Rette jer op i ryggen, fordi vi skal til at præsentere det næste orkester, og det kan være en voldsom oplevelse for mange af jer. Og der taler jeg igen til dig, Boris. Hvis I lige placerer jeres højre hånd på jeres mave, jeg ved, det kan blive lidt populistisk, men lad os bare prøve at gøre det alligevel. Prøv at tage jeres højre hånd på jeres mave, og så dreje, og det kan I også gøre hjemme i stuerne, og så prøv at dreje hånden langsomt rundt på jeres mave. Og prøv at gøre det sådan lidt langsomt, og ikke knap så rytmisk og hektisk. Og så prøv lige at sige til jer selv, jeg er dejlig. Jeg ved, det kan være svært, når man er så mange. Prøv bare at sige, jeg er dejlig. Så prøv at komme ind i en rytme, jeg er dejlig. Jeg er dejlig. Jeg er dejlig. Jeg er dejlig. Så kig på sidemanden og lad være med at stoppe. Jeg er dejlig. Du er dejlig. Jeg er dejlig. Du er dejlig. Det er nogenlunde den følelse, som det næste orkester frembringer i os. I kan godt stoppe derhjemme i stuerne, skal jeg lige huske at sige. Mine damer og herrer, det kan siges meget kort. Ibrahim Electric.